Jeg hedder Malene Stubb-Salmer, og jeg har et konsulentfirma, der hedder Primus Motor. Det jeg brænder for, det er at skabe vækst og udvikling i virksomheder og skabe forandringer. Vi er konsulenter på en række udviklingsprojekter, hvor vi prøver at skabe energi og begejstring for at få medarbejdere eller deltagende virksomheder med på at udvikle nogle produkter eller oplevelser. Det, der er vigtigst for os, det er, at vi kan mærke, at det vi gør, det giver nogle resultater. At vi kommer ud over rampen med det, som vi gerne vil, og at vi gør en forskel. Vi holder jo ikke sådan traditionelle møder. Det er vi ikke tilhængere af, fordi vi tror på, at når vi skal skabe udvikling, så skal vi også skabe nogle processer og nogle rammer, som gør, at man har lyst til at tænke nye tanker. Man skal jo tænke ud af boksen for at lave nogle produkter, som differentierer sig fra konkurrenters produkter. Nogle produkter, som er unikke og anderledes, og måske som ikke er set på markedet før. Så derfor så sætter vi os ikke ned i en firkant og sidder der hele dagen. Vi laver nogle dynamiske processer. Vi laver en dag, hvor man både får brugt sit hoved og sin krop, og man lytter og man snakker. Man er lidt ude, man er lidt inde. En dag, som er anderledes, og som gerne skulle give deltagerne noget mellem ørerne, men som også skulle bidrage til, at vi når i mål med projektet.